prædiken. Endnu en grund til at gadens regulators må træde i sadlen. Kræve sandheden, sprede den. Fatte hytu og machete, rette vrede mod adlen. Jeg er en udfoldet, uddannet knøs. Jeg ved, jeg allerede har svoglet og bandet løs. Men jeg har en verbal vendetta om rettighederne for en flok helt normal besætter, der ikke ligefrem kan kaldes fjender af landet, der ikke har gjort sig skyldige i stort andet end at være på det rigtige sted på det forkerte tidspunkt, end at kæmpe for de eksisterende og flere af de frirum. En gruppe, hvis normer ikke er de gængse, har man set det nødvendigt at fængsle. Selvom jeg ikke kan min jura særlig godt, ved jeg 3 måneder for 264 er uretfærdigt nok. Hvad er det de kalder formodede intentioner? Man ryddede et hus, hvor der boede personer. Antog at de arresterede ville slå ihjel uden våben i hænderne. Politiet fandt dem selv, og retssagen var en joke. Beslutningen var taget, udfaldet givet på forhånd, ren facade. Unge mennesker, der lagde krop og sjæl i eget demokrati, sad på anklagebænken for at tage parti. Jeg frygter for disse retssagers præcedens. Jeg frygter konsekvenser, trods jeg ikke kan se dem. Hvad formoder I om mig? Skal jeg også bag lås og slå? Er musik snart også noget, man kan slå sig på? Politiske fængslinger, det klinger stalinistisk. Jeres børn eller jeres penge, hvad er vigtigst? Skal vi give med den ene hånd og tage med den anden? Lade liv, sjæl, ånd og skæbne over til fanden. Ja, lad tårnet bygge af slaverne, der ikke taler sammen. Men forvent ingen noget her, når hele lortet falder sammen.